hvis nu de skulle lave, så man kunne lave et custom sejl her i. Ja, det kunne da være. Ej. Nå nej, så ville det være pig. Ja, så over det hele, dude. Ja. Her kommer pig-piraterne. Jeg kan også pig pirate. Pig pirates. Her kommer pig-piraterne, sgu. Oh my god, tør jeg at hoppe ud over her med et charged slag? Hey, Ole, tør jeg? Det tror jeg ikke, du kan. Jeg tror bare, du falder lige. Åh! Jeg overlevet! Jeg så det, du fløj bare af helvede, det der ramte bunden. Det var kun lige, mand. Det kunne jeg i hvert fald ikke, for jeg overlevede ikke, det ved jeg. Ja, det ville bare være så typisk. Nå, jeg kan bare komme op og nakke os. Men jeg står klar ved kanonerne, lidt med det. Ja, jeg står også klar ved kanonerne. Men er det ikke bare at hive ankeret, når vi er på siden af den? Jo, det kan vi også godt. Er der en, der står... Okay, jeg skyder et skud, og så går jeg hen og hiver ankeret. Emil, så pas på, at du ikke har rettet til en side. Den slup, den får så meget dit. Den får tæsk. 3, 2, 1, fire! Jeg smider ankeret. Fire! Oh my god, fire! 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 Hvad skulle du gøre til, mand? Fire! Ja, vi kan lige så godt stoppe nu. Den synker pisse hurtigt nu. Ole, miste du lige vores kiste? Og så misser jeg det eneste skud, jeg ikke måtte misse. Wow. Gutter, jeg tager hen og henter deres kister, hvis de har nogen. Ja, jeg går på øen og kigger. Hey, men det er på, at der ikke kommer nogen op på os. Vi bliver op. Okay. Okay, nu skal vi... Lige der, nede i vandet. Det er mig! Det er dig, Jannik. Jeg kunne ikke se dit nameplate, før jeg skød på dig. Okay. Ligner ikke, de har noget, nej. Kisterne, de falder først op, når den egentlig begynder at forsvinde, tror jeg. Wow, der kommer den, okay. Og se... Nej, måske havde de ikke. Kan du svømme ind? Jeg kan ikke tjekke deres tønder endnu. Altså, vi skal vente. Sådan der, nu er den despawnet. Ja, de havde... Ja. Nej. Nå, ja. Det er deres havfru, der kommer der, så de kan teleporte tilbage til deres skib. Chest of 1000 Scrog. Man bliver piggestiv! Ole, du er vant til det her. Kom og tag den. Hey, gutter! Skeletter begynder at dukke op nu. Wow, det er... Kan du gå ind i døren, eller hvad? Jeg var inde i kaptajlen på. Jeg kan ikke komme op. Op ad trappen, Ole! Ja, wow! Nej, Ole! Lad os finde vores næste fælde vores kops her. Hvor fedt! Hey, kan vi drikke alkohol ud af den? Ja. Jamen, kan vi drikke det hele, tror du? Nå, det er et godt spørgsmål, men er det værd? Okay, Ole, du tager chancen. Hvor er den? Den er. Hvis I kan drikke alt alkohol ned af den, så er I fandme legender. Legend says he's still drinking to this. Man bliver stiv. Man kan slet ikke styre det sidste. Jeg gør engang noget. Det er min karakter, der går rundt. Ja, okay, jeg kan klare de basale ting. nej! Nej, I brækkede jer i hovedet på mig for helvede. Har I bare brækket jer på hinanden for vildt, eller hvad? Ja. Det er fordi, hvis vi står over samme hjørne, så kan vi komme ud på grund af døren. Det er svært at styre det her nu. Jeg kan stoppe i min kop og drikke det, that's nice. Jeg begynder at tvivle på, at I faktisk kan tømme. Jeg kan ikke komme op til den ikke. Det er svært at styre, jeg skal ind. Ja, min skærm bølger nu, det har jeg ikke set før. Jeg kæmper om at komme ind. Michael, du brækker dig samtidig med, at du drikker. Ja. Det er en metode, der hedder... Det er en ny metode, jeg kalder produktivitet. Det er røget, det var også. Jeg knippede alle mamme. Er I stadig i gang? Er I sikre på, at I kan tømme den? Nej. Okay. Nej, for helvede! Jeg skulle aldrig have spurgt om musik, når jeg brækker i fjeset. Vi skal spare på træet, vi har kun 100. Åh, vi har et skib! Åh, what the fuck, what the hell? Hvad?
Åh, det så sick ud! Åh, det så sygt ud! Tak, de gutter! Find den der peaceful, så de kan skyde tilbage igen. Åh oh, ja. En eller anden find specielle kugler. Ja, anchor ball! Nice. De synker, de synker. Oh. Synker de? Det er faktisk til at få op igen. De synker. Ja, de synker. Ja. Ja, de er helt synket nu. Ja, der er tre kister. Hvorhen? Hvilken side? Lol, jeg skyder, jeg skyder op i luften. Jeg kan se det. Ja, jeg ser det. Eller det er to kister og et skold. Åh, ja, ja, okay. Oh, the world is changing. New dangers. Ships come to plunder this new world. Oh shit. Oh okay. Nej, har vi f***et op? Uh-oh, der er en oppost lige syd. Emil, du skal lige med første gang også, tror jeg. Vi har fire ting, der... Ja, vi skal bare få solgt os og sige... og så skal der håbe på, at der ikke kommer nogen plads. Og så tager tingene. Årh, 1400 for skeleton, mand! Ja... Og 800 for det hoved, Emil han gik op med. Nå, okay. Er der nogen, der er interesseret i, at jeg bare smider kisterne hen til broen ved Stine, og så bakker os ved, han er ny? Ja, det gør du bare. Ja, gør det. Årh, mand, vi tjener meget mange penge på det her. Jeg var også lige hurtigt inde og se det. Hætter ned, hvor mange kister vi har. Ej, skynd jer, hvorfor er vi snart i røven af dem? Ja, vi er klar. Jeg står bare hejser sejl. Jeg starter med at skyde en peaceball på dem. Den jeg loaded her, den er nemlig en peaceball. Okay. Og jeg loader lige en barrel ball i den her, sådan at deres supplies den også ryger væk. Jeg har en wrecking ball, så det bliver slået. Ja, det gør du bare. Okay. Er det klar? Ja, de har ikke nogen supplies, og... Boop! Yep, bit up! Så skal vi på med ankeret. Ankeret, jeg smider ankeret. Jeg smider anker. Så loader vi cannonballs. De kan ikke gøre en skid. Jeg har smadret alle deres supplies nede på den. Det er en special cool. Ja, en af dem er død. Okay, jeg går på det skib, Jeg går smut over, smut over. Ja, Amir. De synker, de synker. Ja, okay, begynd at skyde efter den næste. Der holder vi vores skib. Ja, jeg går ned og fikser. Ja, okay, Ole, du fikser. Ja, jeg skal hjælpe der, det ellers ja, sikker. Michael, kan du hjælpe ham? Fordi så fokuserer jeg på at smadre den AI-boat der. Ja. F***, de har skudt på, så vi ikke kan bruge vores egen goddamn ting. Ja, vi kan bruge vores supplies. Bare til vand ud, så alle til vand ud. Den er under vandet. Åh, oh, ja. Den var okay. Lige foran os, eller lige bag os. Og det er en playerboat. Ja, men dem skal vi nok op med ankeret, gutter. Ja. Jeg loader limp balls i. Alright, here we go. New combat incoming. Formand Alliance. Good idea. Nej. Skyld! Jeg har skrevet good idea. Let's go! Skyld! Let's form an alliance. Good idea. Boom. Nej. These idiots will die. Okay, så går op i gutter. Skal vi skyde eller skal vi hoppe over? Ja, vi skyder. Skyde. Okay, here we go. De har også cursed. Ole, ramte du din? Ja. For det var en fall asleep ting. Der er ikke noget vand under. Vi mangler special balls. Åh, de smadrer en anchor ball. Ja. Det er perfekt. Jeg kunne ramme det er faktisk fint nok, ja, kan jeg godt se. Tak for det, gutter. Dammit, peace ball. Michael, kan du tage afsted til... Nej, dammit, det kan du ikke. Jeg går ned og fix nogen. Lortet er fikset. Der er ikke nogen huller. Oi, de kommer der. Michael! Ja, ses, boy. Jeg smutter op. Nice! Skal du lige selv med, ja, jeg er lige under bunden. De synker. Synker de? Nej. Nå, det er en kæmpe bølge så, eller hvad? Boys, jeg er på bunden. Ja. Keep it going. Og vi bliver totally wrecked. Ole, jeg håber, du rammer dem, fordi jeg går ned og fikser. Jeg er død, men fik jeg sænket noget. Ja, jeg skal have en ny kanonkugle. Nej, det er skudt hen mod os. Ja, jeg så ham godt. Han er lige her. Er han stadig over? Ja, han er nede. Han er helt nede. Han er mellemetage, ja. Okay. I har en medkommer på nu. Jeg ramte ham. Han low. Han spiser. Han tog ankeret. Jeg holder ankeret. En eller anden dræber ham. Han er ikke heroppe. Okay, Michael. Hop ind. Men det er skidt. Det er langt væk. Han er sikkert. Det er lige meget. De kan være ved siden af os nu. Altså, jeg har masse på mig. Wow. Sup, boys. Hallo.
Ja, jeg tror, vi bliver nødt til at ditch dem battle her. Vi har... De er faktisk gode, og de bliver ved med at have nye special cooler, synes jeg. Jeg tror lige, jeg hopper op til dem her en tur. Jeg kigger, hvad de laver. Død? Jeg kører sejl. Det kan vi af. Åh! Jeg er død med det samme.